Godt. Vi prøver lige at gennemgå SBS strain patterns her med vores sphenoid og occiput her. Hvis vi har med en fleksionsdiagnose, så vil vores sphenoid roteres anteriort, mens occiput roteres posteriort. Det ser sådan ud. Hvis vi derimod gerne vil have en ekstension, så roteres vores sphenoid posteriort, mens occiput roteres anteriort. Det ser sådan ud. Så har vi det, der hedder en torsion, og det er egentlig bare modsatrettede forskydninger. Så det ser sådan her ud. Det her det kunne være en torsion, mens det her kunne være en torsion også. Så har vi det, der hedder en sidebend med rotation, og vi navngiver den efter, hvor vores bulge er størst, og hvor konveksiteten også kan ses. Så hvis jeg starter med at lave en sidebend, altså sådan her ud her, så er bulgen størst på venstre side. Konveksiteten er også her, hvor min finger er, som er venstre side, så det her det er en left sidebend med rotation. Det her det er en right sidebend med rotation. Så har vi det, der hedder en vertical strain, og den kan være inferior og superior. Hvis vi placerer vores figur sådan her, så kan vi se, at vi har selvfølgelig foramen magnum, som er her. Og når vi ved, at den er der, så ved vi, at det her det er en inferior vertical strain, mens det her det er en superior vertical strain. Så stiller vi den lige tilbage. Så har vi til sidst det, der hedder en lateral strain, og det ser sådan her ud.